Skal vi ikke præsentere en programoversigt for, hvad vi har tænkt os at lave i et sort spejder i dag? Jo, det synes jeg er en god idé. Vil du starte? For jeg skal lige svare en nævenyttig medicinstuderende, der bliver ved med at sige, at vi er nogle narrøve. Hvem er det? Læs den derop, læs den der bare. Okay, så skal vi have. På din private mail, eller på... Nej, det er på vores store mail her. Nå. Det starter meget her. Han skriver, hold nu kæft, Anders. Det er 20 minutter med Mike Skinner, og så begynder I på en dødssyg historie om radions pigekor på cockney-engelsk, som I åbenlyst ikke behersker. Det hedder åbenbart, men det er så i orden. Thomas hedder han så. Og så skriver jeg, hold selv kæft, din nar. Det var fordi, jeg hissede mig lidt op. Og så kom der svar her. Hold kæft igen. I er ikke rockstjerner. I er ikke hans kolleger. Lad manden tale, i stedet for at fortælle ham og også, hvad I ved om fucking lufthavne. I lyder som 2 akademikere, der prøver at imponere en tømmer. Det er så et han har glemt der. Kære med Thomas, jeres viden om spær. Men der kan jeg høre, at du sidder... Manden har jo ret. Jamen, det har han, men der kan jeg bare sige... Kære Thomas... Vi vil gerne have lov til at frigøre dig for pligten til at høre det her program. Og Thomas, det du skal gøre, det er... Du skal prøve at finde knappen på så din kan radio. du stille over på en af de 28 andre radiotilbud, Danmarks Radio har. Det er 2 timer hver dag. Ja. Og om lidt hiver du sikkert licenskortet, hvor du skriver, jeg betaler også licens, jeg har ret til. Thomas, jeg skal også til lægen, og jeg betaler for din uddannelse, som du helt sikkert ikke tager på normeret tid. Og ved du hvad? God fornøjelse. Ja, vi mangler organer. Ja, fordi tosser som dig. Lige netop dig, Thomas. Ikke alle de andre medicinstuderende, men sådan som dig. Det er dig, der skal redde folk fra kræft. Ja, det er dig, der skal sy benet tilbage på folk. Og med din helt fantastiske formåen for at formulere dig så smukt, Thomas. Altså tde@studmed.au.dk. Thomas, jeg har 2 ord. Det er fuck af over på et andet radiostation. Tag da Nova FM eller et eller andet, som lige passer til dit temperament. Eller P2, eller tag et kassettebånd med et eller andet brevkursus, hvor du så kan sidde og sige, jeg taler da meget bedre engelsk. Thomas, du skal også være velkommen til at komme herind. Ved du hvad? Metallica. Vi har Metallica. Vi skal snakke. Thomas. Ja, Thomas skal sgu. Thomas, ved du hvad? Ved du skal på torsdag? Der skal du med os ind, og så skal du interviewe Metallica i stedet for os. Det gør du meget bedre. Så gør du det meget bedre end os. Så kan vi lade dem tale. Thomas, kommer du ikke ind? Thomas, jeg sidder jo ikke og siger, at jeg er en bedre læge, end du bliver. Nej, det har jeg faktisk ikke tænkt mig at skrive lortemails til dig om, hvor dårlig du er, eller bliver som en læge. Jeg tror ikke, du bliver særlig god, men lad det komme an på en prøve. Thomas, klokken 13.30 møder du i receptionen. Og vi lover ikke at være sure. På torsdag. Vi er ikke sure eller noget. Kom herind. Og så tilrettelægger du et helt interview. Det er 25-35 minutter med alle 4 fra Metallica. Yeah. Så kommer du ind, og så laver du det interview i stedet for os. Ja. Og så bagefter, så ser vi så, vi får lov til at stå og operere på en gammel flæskesteg inde på Panum Instituttet. Og så ser vi, hvem der laver de flotteste sting. Netop eller derfor. Jeg bliver aldrig læge, ikke? Velkommen. Så er vi mig. Nå, så har han svaret igen. Nej. Men Thomas Delarang, du. Thomas Delarang. Det er ikke ham. Han skriver her, jamen Mike Skinner var på B3, ja, men så går på internettet. Han har sikkert også været på BBC, hvor du forstår alt det helt perfekte engelsk. Hey, nej, han blev interviewet til musikprogrammet, Anders. Det er vigtigt, vi siger musik nu om 14 dage. Julie Bundgaard har lavet et helt perfekt interview, Thomas. Sammen med Tony Scott, der vil du kunne høre det. Og der er jeg sikker på, efter hvad jeg kunne se, at de faktisk lå manden tale. Kan du se, Thomas, du skriver, jeg har ikke tid. Jeg kommer fra Aarhus og skal i skole. Men du har tid til nu at sidde og bruge din mail, som det offentlige har givet dig. En hotmail er gratis, Thomas. Brug den, i stedet for at bruge dine officielle medicinmail på det. Men Thomas, jeg mener det. Ja, det er hvis du har på nogen måde tid, jeg vil også synes, det var enormt godt. Også fordi, vi kan jo også lære noget her. Lige netop. Så Thomas, i stedet for at vi siger det, så kom ind. Ja, og det er helt åbenlyst en bedre idé, end at vi sidder her og mundhugges. Lige netop. Thomas, det er en god idé. Thomas, kom herind. Også en dag, du kan. Så prøv at komme ind. Og det vi så gør, så tager vi flæskestegen over for kantinen. Og så tager vi en popstjerne. Og så kommer du hen, og så laver du radio. Og så lader vi lytterne se, hvordan du er i en interviewsituation. Så prøv det, Thomas. Og det er helt fair and square. Du skal være mere end velkommen til at komme ind. Og grunden til, at det gør så ondt, Thomas, det er, fordi du har ret. Og vi vil jo gerne have, når der kommer... Ej, ret. Jo, når man kommer ind... Og nu kæft, det er vores program. Og hvis vi har lyst til at snakke om lufthavne, når jeg selv bringer det på banen... Absolut rigtigt, men det er jo sådan noget, man gør, når man godt vil gøre godt indtryk på folk, Thomas. Ja. Det må du også lære som læge på et tidspunkt. Nogle gange så taler man om emner, man fornemmer dem, man er på besøg, at godt kan lide at tale om. Det kan godt være sådan lidt eftersnakkende, men det er også noget at gøre med stemning, Thomas, og det er pissevigtigt også som læge. Det, der sker nu, så Thomas skriver så, nu skriver Thomas jo, haha, I er nu gode nok, men I talte meget. I synes jo også, det er sjovt, skriver han så. Okay. Se, og på den måde, så bliver man gode venner. Lad os bare skælde hinanden lidt ud. Det er jo det, en dialog for helvede. Rest diskussion. Så kommer der en eller anden flipper her, det er Jens Bæk, som så skriver, tal ordentligt til jeres lyttere, og hvis I ikke kan tåle kritik, så hold jer væk fra det offentlige rum. Thomas, det må du også kunne forstå. Pædagogik, det var Mikkel. Et eller andet. Det var Mikkel. Nej, det var Jens Bæk, der har skrevet. Har Mikkel også skrevet? Mikkel Bæk.
Hold op, det var slet ikke det, du var meningen. Nej, vi skal have en programoversigt. Vi har sagt velkommen. Pludselig kan jeg godt lide Thomas igen. Jeg elsker Thomas. Jeg kan også bare luften blev renset. Jeg kan også godt lide Jens Bæk. Jamen Jens, han vil så åbenbart. Rød og grøn stue, nu skal I høre børn. Altså, hvis I sidder herovre, og Ellen Maj, hun har taget Lego-klodsen for Lille Storm. Så er det vigtigt, at du taler. Så går du hen og siger til Ellen, giv hende klodsen tilbage. Eller mig klodsen, eller klodsen. Eller også kan du komme med herud. Et eller andet. Bare det, at man ikke altid skændes. Lige netop. Folk bliver så meget uvenner. Vi får besøg af Mike Skinner, det vil sige... Vi skal tale ham efter munden. Hak ved det. Ja, tak. Vi skal tale om lufthavne. Hak ved det. Metallica-quiz, billetter til Metallica-event på Thomas. Ja. Eller på Thomas på torsdag. Ikke på Thomas. Ja, med Thomas. Så skal vi spille tillidsbingo. Nej. Det er varmt. Det sjove er nu, at nu er der rigtig mange lyttere, der har skrevet, at de holder med os i kampen mod Thomas osv. Men i mellemtiden holder vi med Thomas. Ja, men der er også John Lauritsen fra Kirkeby Strand 18 i Stenstrup, som har skrevet til os, at han synes også, vi er nogle idioter. Han er træt af at høre på os. Og jeg vil bare sige seriøst. Vi bliver gode venner med Thomas igen, og når vi er i Aarhus i næste uge, hvor Thomas studerer, har jeg netop inviteret ham med på en øl i løbet af aftenen, og det har Thomas sagt ja tak til. Så alt er godt igen. Det er bare, og jeg vil bare sige det her, det er ikke sjovt eller spas nu, eller noget, som det andet var før. Helt seriøst. Kender du det? Man sidder og ser et fjernsynsprogram, eller lytter til radioen, og så er det noget, man ikke bryder sig om, eller et stykke musik, eller en vært, eller et indslag, eller en gæst. Eller læser noget i avisen. Så slukker jeg sgu. Eller hvis jeg ikke bryder mig om Ekstrabladets artikler, eller Side 9 piger eller andet, så lad være med at køre avisen. Og jeg ved godt, at så er det ikke, jeg betaler licens. Hør, der er rigtig mange dejlige tilbud. Der er også mange dårlige tilbud for DR, men der er også rigtig mange gode. Ja, og, så men også nogle gange kan det også blive så slemt, at man siger, at jeg må reagere. Jamen, det er selvfølgelig rigtigt nok. Ja. Men det er sådan, at det ikke været i dag. Thomas var træt af os. Vi tog kampen. Thomas og jeg vil igen gode venner. Og det er sådan, man løser det. Det er ligesom, man løser det. Ja.